Okay, jeg tror ikke, det her det er godt. Så prøver vi lige at få Flygon ned hurtigt. Ja, det var ikke så godt. Det er ikke særlig effektivt. VIP Grimmsnar! Hvad sker der? Altså, velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Shield, som altid må gerne efter like og en kommentar og dele den her serie med jeres dejlige, dejlige venner. Og selvfølgelig tjek lige min merch ud og alt sådan noget. I må meget gerne dele serien igen, seriøst, del med jeres venner, fordi det hjælper mig mega meget. Vi er simpelthen ved at være ved det 8. batch, og jeg ved ikke helt, om vi kommer til at vinde, fordi det er en dragetype bruger, og drager gør nallepalle. Men jeg tror faktisk, det her det er et okay matchup. Den der til venstre, det er en af mine, det elsker den drage, den er mega sej. Men vi er faktisk oppe i en duo af en, der er is, og en, der bare er ren drage. Så nu prøver vi lige at se, om vi ikke kan få lov til at tæske Obama Snow hurtigst muligt. Kom så. One shot. Smukt. Okay, så jeg har fundet ud af, at vores Grimmsnarl, som er den her meget mærkelige Pokémon, som jeg har fået fat på, den faktisk har et angreb, som er fe-type angreb. Og fe-typen var nærmest kun lavet for at have, for at være god mod drager. Så vi har en god drage-pokémon der. Anti-drage-pokémon hedder det. Så lad os se, om vi ikke klarer det. Okay, det minder mig faktisk også om Rapid Dash, som vi har, er også fe-type. Og hvis noget med alle drageangreb, kan vi så ikke ramme feer. Altså sådan overhovedet. Vi prøver bare noget ild her, og vi bruger Spirit Break. Nej, lad os se. Jeg tror også, den er jord. Hagamo. Er den ikke det? Den er i hvert fald Pokémon Sun and Moon. Mega sej Pokémon. Spirit Break. Yes, det er super effektivt. Okay. Det går bro, der. Det går ret fint, det her. Men jeg glæder mig til at kæmpe mod Pierce. Jeg tror, vi får kamp til stregen. Okay, vi skal lige heal op, så tror jeg, vi tager og tæsker mod ham. Godt klaret. Jeg bedre over at kæmpe mod en som dig. Godt klaret, Jorgine. Du har klaret min gymmission. Mod ind til stadionet, og så er vi ellers klar til at kæmpe mod hinanden. Har de healet min Pokémon op? Det kunne jeg forestille mig, at de ikke har. Ah, jo, what? Nu tænker jeg lidt på, om vi ikke har, fordi Grimmsnarl er jo den, der rent faktisk skal give den gas her. Kan vi sortere dem her? Okay. Hvor er mine ting her? De er her. Vi har fået den her. Den gør sådan, at en Pokémon har højere chance for at kritte. Den vil vi hellere have, at Grimmsnarl får. De har taget skade. Og det er fordi, han har fe-angreb, som vi gerne vil have. Jeg giver den gas. Okay, heals. Okay, så er vi klar. Oj, Grimmsnarl. Jeg stoler meget på Grimmsnarl. Har vi fe-angreb? Undskyld, jeg lige tjekker det her igennem, ikke? Men jeg er faktisk lidt bekymret her. Check summary. Hvad har du? Har du et fe-angreb, der bare tæsker? Jamen, hvordan ser jeg angrebene? Det forstår jeg ikke meget af. Må jeg ikke bare få lov til at se angrebene? Den er faktisk ret skrald. Den er godt nok nogle dårlige... Psycho Cut, Psychic. har jeg nogle TM's med noget fe-angreb? Det tror jeg altså lige, vi tjekker, fordi hvis vi har en ekstra Pokémon, der er fe, så er vi altså godt kørende, og rent faktisk kan angribe fe-angreb. Kan vi ikke... By name, det kan vi ikke engang. Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne suge, der var et fe her. Stjæler liv. Grimmsnarl kan lære det. Ej, hvor irriterende, at Rapid Dash ikke kan lære Draining Kiss. Har vi Charm? Det kan vi ikke bruge. Altså, jeg tænker... Bum, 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 bum. Er der noget, som er dårligt, som han har? Han har Dark Post Torment og Lord. Tror gerne, vi vil... Vi vil gerne have et fe-angreb til på den her, som faktisk kan give os liv. Det bruger vi. Nu kan Grimmsnarl faktisk suge liv ud af modstanderne. Og den kan critte. Så er det bare, om man... Nej, vi kører det her. Lad os se. Lad os se, hvad der sker.
Det er godt, vi har Grimmsnarl, tror jeg. Det er den her kamp, jeg er mest bange for. Endelig en udfordrer havde nået frem. Jeg ventede på en for at kæmpe med. Jeg havde ikke regnet med, det ville dig. Men jeg burde ikke have ventet mindre for en, som Leon har sagt var en god træner. Jeg er klar over, hvor jeg er hans største rival, Leons største rival. Og nu skal jeg vise dig, hvor dygtig jeg er. Gymnasium Leader Ryan kontrollerer ikke kun vejret. Han er også glad for 2-2 kampe. Hvad? Nå, eller er det Leon, der har det? What? Så skal vi ikke engang huske, kæmpe vi 2-2 kampe med ham. I know nothing right now. Jeg læste ikke oven igen. Ryan er i hvert fald mod. Og han er drager. Åh, det er 2-2 kampe. Okay, drenge og piger. Den til venstre er drage. Og vi har sand. Ikke så godt. Så er der sandstorm. Det er rigtig godt til... Oh my god. Okay, jeg tror ikke, det her det er godt. Så prøver vi lige at få Trigon ned hurtigt. Ja, det var ikke så godt. Det er ikke særlig effektivt. No. Steel Wing. Grimmsnarl undgik det. Så er der. VIP Grimmsnarl. Hvad sker der? Okay, level op til sådan 3 Pokémoner. Godt, Grimmsnarl. Åh, oh, Stealth Rock. Nej. Okay, det er irriterende. Jeg tror, at Grimmsnarl bliver nødt til at være inde. Vi skal have det her sandgøjle ned, hvis vi kan det. Det er virkelig ikke godt. Sand Cobra. Ej, der er mange psykopat-pokémoner her, hva'? Hvor mange har han? Han har... Okay, han har 4 pokémoner. Den er gigalet. Kan vi på en eller anden måde få den ned? Er den også drage den så højre? Det er den jo overhovedet ikke. Den er bare sten og ild eller sådan noget fis. Lad os prøve... Nej! Jeg ramte den forkert! Nej. Så trykker jeg forkert. Nej! Hvad laver jeg? Jeg kom lige til nærmest pelvis stikkende. Nej! Jeg var lige ved at ødelægge. Ej, det er dumt. Det tør jeg ikke noget så ved. Ej, det gjorde altså meget spændt, det der. Vi skal have det der sandstorm væk. Fordi det booster alle de her sandangreb. Åh, det er dumt det her. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Var det super dumt, jeg kommer til at angribe forkert. Hvis jeg nu taber på grund af det, så bliver jeg det. Ej, hvor har den meget, meget liv. Please. De slår den ned. Op 2 gange. Okay. Hvis der er skade, tag den og ryg den ned. Så må den helst ryge helt ned, ja. Fordi så kan vi bruge Max Revive. Vi kan få en ny Pokémon ind med det samme. Der er meget jord her, er der ikke det? Det er der faktisk. Skal Chris ind og suge noget liv ud af folk? Jeg skal bare dræbe den til højre hurtigst muligt. Grimmsnarl skal dræbe den lige nu. Altså sådan lige nu. Så vi kører Giga Drain på Santa Cobra, og vi bruger Dark Pulse på Gigalith, og så lader vi være med at misse. Godt at se. Santa Cobra bruger Protect. Ah, skrald. Dark Pulse. Godt. Få den der dumme Gigalith ned, så vi kan få den her sandstorm væk. Så vi ikke tager mere skade. Sådan. Så er der Gigalith. Vi skal nok have... Er vi ikke enige om, at han nok vil prøve at Gigantamaxe en eller anden drage-Pokémon her til sidst?
det er den, han gik. Det er den, han gør det ved. Men den er jo halv is, er den ikke det? Jeg er faktisk i tvivl, hvad vi gør her. Vi skal have den der Santa Cobra ned her. Hvad med, at vi bare bruger Draining Kiss på Duralalalalalalala? Ej, han kiggede Gantamaxer. Ej, nu gør jeg det igen. Lad nu være med Vader, Jørgen. Du ved, hvad du laver. Du ødelægger det. Så bliver det bare et kæmpe tårn. Ikke så godt. Ikke så godt. Max Steel Spike. Det er super effektivt. Grimmsnarl. Nå, det er jo skidt. Så får den mere defense, eller hvad? Okay, det er skidt. Kan vi få toxic på... Ej, stop så. Jeg gider ikke mere der. Så Sandy Cobra. Gå ned. Yes! Chris, du er et bæst! Og kunne vi stoppe den her sandstorm, please? Ej, vi har stadig alt muligt. Der er spikes på jorden, alt er skidt. Okay, der er mindst ikke storm mere. Stål. Var det stål, den angreb med? Jeg tror, jeg har på fornemmelsen, at vi ikke kan... at vi ikke kan poison den der. Er det der, vi er? Jeg tror, vi skal max revive mønster. Nu kaster vi en poison på den. En toxic. Men jeg tror reelt ikke, at vi kan... at vi kan bruge det på den. Men hvis vi kan få mønster op igen, fordi jeg tror, den stål, den er også. Max Knuckle, hvad er det her? Det er et fighting-angreb, som Cap får i face. Okay, du må gerne angribe Cap. Jeg tror ikke, det er den, der kommer til at vinde det her for os, nemlig. Ja, det har ingen effekt. Den er stål. Faktisk er det sådan, at Chris er virkelig ringe lige nu. Jeg har ikke lyst til at bruge min Max Revive, faktisk. Men jeg vil gerne have Grimmsnarl op. Okay. Hvad kan Cap gøre? Cap kan få tiden til at gå ved at bruge Dig. Og jeg tror også, Dig er godt mod stål. Prøv at... Ej, jeg kan ikke helt huske det, faktisk. Der er ved at være ret mange typer, hva'? Lad os gøre det. Det er på tid for at bruge Max Depletion Dragon Roar ved Cut Right Through You. Nu bruger han et eller andet drageangreb. Og vel Cap. DP was reduced. Den er totalt væk. Nu tror jeg ikke, han kan Dynamax mere. Grimmsnarl er op, men selvfølgelig ikke max. Den er stål. Jeg tror bare, vi skal ud af Dynamax mønster, så bare poppe noget ild i hovedet på ham. Fordi det der, det er et stort stykke stål, det der. Så selvom den er drage, så tror jeg simpelthen, at den får tæsk af ild. Er det ikke det, vi gør? Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Så et stykke. Ej, vi går i bag og healer Grimmsnarl. Her. Og så trykker vi Fight. Trykker vi Dynamax. Så trykker vi Max Flare. Yes. Det er vores... det vi gør. Jeg tror altså, at vi har en chance for at vinde, fordi... Det skal dog siges, at den har helt vildt meget liv, den der Pokémon. Den er ikke for sjov. Det er den absolut ikke. Det her, det er ikke... not good. Not good. Not necessarily good, no. I will not say good. Ikke før vi har vundet. Så får vi mere liv, eller hvad? Kæmpe Pokémon, lille Pokémon og endnu mindre Pokémon. Så er der Max Flare. Se, det var ikke så godt. Hvad hvis vi skal bruge en fight? Fighting angreb her. Pulling out of Sun Blade, det er en dårlig countermeasure. Hvorfor det? Vi har voidet noget, som kunne gøre rigtig nas.
Vi prøver at proppe noget Giga Drain på den her. Du prøver lige en Max Knuckle. Det kan godt være, fordi den er stål, at det her er godt. Gis var super effektiv. Det er super effektivt. Så kører vi. Vi har klaret det. Vi har fået det sidste bat. Drenge og piger. Og vi fik også lige crit. Det kan godt være, det var crittet, der lige fikset det. Okay. Jeg får jo penge for at klare det her. Sådan. Ej, hvor er jeg glad for, at det var en double fight. Det er først nu, det hele spillet starter. Jeg har måske tabt. Men jeg er stadig klar til en lille selfie. 15k. Jeg er virkelig glad efter den her kamp. Det er som om, at himlen lige er blevet smuk og dejlig. Er jeg stadig Leons rival? Det er som om, jeg har været overmodig og alt for glad for mit hold. Her er det bevis på sejr. Her er dragebadget. Så har vi sgu alle sammen. Der kommer dragen. Ej, nu passer det hele. Ej, hvor fint. Jeg vil fange Pokémon'erne på alle niveauer nu. Okay, smut til semifinalerne og finalerne. Nu kan du kæmpe mod Leon. Jeg har ikke glemt dig alt det der. Med, at man skal klare en masse. Du har fået slået alle mesterne. Jeg glæder mig til at se, hvordan du klarer dig i sidste kamp. Hey, Jorgine. Er der en, der råber? Der var noget, jeg glemte at sige. Her er forresten et TM99. Breaking Swipe. Er det et drageangreb? Det må næsten være, ikke? Yes. Det er et drageangreb. Yes. Tak. Drageuniform. Okay. Nå, nu går du smutte ned til mesterkoppen. Brian, jeg er her for at se, hvor god du er. Nå, der er du, Leons lillebror. Undskyld. Bare rolig, jeg skal nok give dig en god kamp. Jeg har alle mulige strategier klar. Og jeg ved, hvordan jeg nu skal kæmpe. Jeg kommer ikke til at tabe. Jeg kommer til at slå dig, Georgina, og selv lige. Vi ses, Georgina. Lad os have en anden episk kamp en anden dag. Det kan være, du gerne vil tage ud og træne i vildområdet. Yes. Er vores Pokémon op? Healet og alt sådan noget. Ja. Altså, det er sådan lidt mærkeligt, hvornår de igen stadigvæk. Mærkeligt, hvornår de healer og ikke healer ens Pokémon. Nu skal vi se, hvad der sker, fordi jeg synes, jeg kan huske, det går helt amok nu, det her spil. Det er du, Jorgine. Du har givet Ryan en god gang bank. Og du har klaret gymudfordringen. Tillykke. Vildt meget tillykke. Ønsker, vi kunne fejre det. Jeg tror, der er nogle ting, vi burde snakke om. Javel, ja. Et lys over Hammerlock. Det var ligesom den mørkeste dag. Det siges, at der var gigantiske Pokémoner, som gik amok og nærmest ødelagde hele Galar-regionen. Det ser i hvert fald sådan ud, min kære. Som du ved, så var Steinamax Pokémoner. De bruger kraften for ønskestjerner, de har givet til os. Men vi ved ikke sådan, hvordan vi kontrollerer det der energi bag Dynamax. Vi ved faktisk ikke heller ikke, hvem de der to helte var dengang. De legendariske sværds skjold. Sonja, den her min forskningskappe er nu din. Er du sikker, bedstemor? Men du har ikke, jeg har ikke gennemført det arbejde, du har givet mig. Altså, det her, det kommer til at hjælpe dig med at gennemføre det. Bare se det sådan. Sådan. Sådan er den nye forsker. Professor Sonja. Ja, det er det vel. De to helte, der beskyttede Galar-regionen fra den mørkeste dag. Og legenden om sværdet og skjoldet, som du snakker om. Lad os finde ud af sandheden bag det alt sammen. Jeg ved det, bedstemor. Jeg gør, hvad jeg kan. Dig og Hop kunne være dem, som tog vand over Leon. Jeg har ikke lyst til at miste det. Så bare rolig. I kan regne med mig. Jeg skal nok finde ud af det. Bare fokuser på at komme ned til vinteren. Så. Gå ned til stationen, ellers mister du toget. Vi er ned til vinteren for at komme til... Det skal vi jo nok. Tag tid for det store event. Jeg tror, vi skal over til stationen herovre, så kan vi tage til vinteren. Høj nok. Det må være sådan, det er, ikke? Alle hæpper på mig. Det må være sådan, det er, ikke også? Hey, vent på mig. Jeg slog Rahan. Så jeg skal også med, siger han. Jeg skal kæmpe mod ham igen her. Du er ret anderledes. Han er meget stolt over om Rahan. Kør her, FD2. I skal igennem mesterkoppen for at kæmpe mod Leon. Og jeg er stadig favoritten til at vinde. Okay, jeg glæder mig til at kæmpe mod ham. Lad os smut, Jørgine. Tøvet venter. Okay, ikke så meget andet. Vi skal videre med tøvet for at komme til mesterkoppen.
Og jeg mener, at vi skal kæmpe nogle finaler og semifinaler og sådan noget, før vi får lov til at kæmpe mod Leon. Nu kører vi to igen. Gjorde vi ikke det i starten og spillet os? Er det ikke sådan en total sådan flashback? Det er totalt moderne. Endelig på vej mod Windon. Ah, der er det der store tårn. Ej, der er flash. Nu kan jeg huske alt det her. Ah. Hele verden kommer til at holde øje med os. Og ja, der er simpelthen så meget gøjl her. Jeg kan godt huske det nu. Er du klar til at vi skal være... Vi står foran den største match nogensinde. Så jeg hopper der. Der er simpelthen så meget gøjl, kan jeg huske. I det her spil er langt fra at være færdigt. Det er helt åndssvagt. Vi skal klare det her. Så skal vi finde den legendariske Pokémon. Det er så gøjlet. Okay, der er masser af is-Pokémon også her. Kom så. Vi kan træne, før vi kommer hen mod... jeg håber, jeg kan finde en masse stærke Pokémon her, siger han. Han er godt. Jeg ved ikke, hvad X-Attack gør. Er det ikke bare sådan nogle kortvarige boost? Der er en af de isbjørne der. Det var en af dem, jeg ville have fanget dengang, jeg snakkede om det tidligere afsnit. Jeg tror, vi stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi I er med. Husk, at det er kæmpe for et like og abonner på kanalen. Tjek merch ud, så ses vi i næste afsnit. Hej alle sammen. Det er min hånd. Se den.